Godmorgen, det er blevet mandag, så ny uge, og jeg tror, det bliver en rigtig, rigtig dejlig uge. Jeg faktisk stod ret tidligt op i dag, eller altså lige nu er klokken 7:45, men jeg vågnede sådan noget 6:30. Og det er så mærkeligt, men jeg føler sådan, inden for de sidste 2 måneder, er det som om, der er sket eller noget, så jeg kan ikke længere sove sådan længere end det. Jeg vågner imellem sådan 6 og 7 hver dag. Også i weekenden. Og før i tiden, der vågnede jeg bare altid klokken 8. Men nu er det sådan, at det sådan er skiftet, og jeg synes, det er sådan lidt irriterende, men det er også lidt dejligt, for så er man bare sådan lidt i gang, og så har jeg bare lagt i min seng i lang tid, og så er klokken stadig ikke særlig meget. Så det er dejligt. Jeg skal til at lave min morgenmad, og hvis I ikke sådan helt kunne fornemme, hvad det var, jeg skulle have, så får I et gæt. Jeg skal nemlig have min chiagrød, som jeg spiser næsten hver morgen, så hvis I har fulgt med, så ved I, det er min go-to. Så jeg preppede en omgang til 2, så jeg også har til i morgen. Det ser så godt ud. Jeg plejer altid at bruge sådan helt normal vaniljeskyr til, men i dag skal jeg bruge en ny skyr, som jeg aldrig har smagt før. Som er Stay Strong Creamy Skyr med hindbær og vanilje. Så den her kæmpe en på 900 gram var nemlig på tilbud til 22 kroner, så jeg tænkte, den vil jeg prøve. Det er lidt farligt, for jeg har smagt nogle af de her sådan skyr med sådan lime og jordbær og sådan noget, så ikke det smager godt. Så jeg tror, jeg lige smager en lille skefuld, inden jeg blander det sammen med min chia. Ikke at jeg har et alternativ, hvis jeg ikke kan lide den, så, men lad os lige prøve. Og den er faktisk ro. Det smager faktisk godt. Jeg har fået et lille træningsoutfit på. Det her navy set er fra XSR, og jeg er så vild med det. Jeg har sættet en ekstra small, så det er sådan ret stramt, men det er sådan, det snatcher virkelig en ind, eller hvad man skal sige. Men jeg tager lige et sweat set udenpå, fordi jeg føler, det er koldt udenfor. Jeg har tænkt mig at tage op og træne. Jeg tror ikke noget vildt, bare lige lidt incline walk eller sådan noget. Her i sidste uge, der var jeg lige op og havde sådan en bentræning for første gang virkelig lang tid. Jeg kan lukke stadig mærke det, men det konfirmer mig bare i, jeg synes ikke, at det er nice at sådan styrketræne. I think it's boring. Så nu har jeg købt et medlemskab til Energy, der hvor jeg havde reformertrænet den der ene gang. Så nu vil jeg gerne sådan begynde at gå der. Her til starten har jeg kun købt det medlemskab, som koster sådan 360 kr. Om måneden, hvor du får 4 træninger. Jeg vil lige se, om jeg rent faktisk får det brugt. Og så tænker jeg, så kan jeg træne det én gang om ugen, og så ellers bare tage op og sådan incline walk i fitness. Det føler jeg sådan en ret god rutine. Og så hvis jeg bliver mega glad for det, kan jeg altid købe et medlemskab, som giver mig flere træninger. Men jeg vil tage op og træne nu. Jeg skal bare lige have pakket mig en lille taske. Jeg kommer tilbage til lejligheden, og jeg skal tage op i bad, og jeg har tænkt mig at have sådan et totalt everything shower. Mit hår er virkelig klamt. Hvornår vaskede jeg sidst mit hår? Ej, det kan ikke passe. Kan det passe? Torsdag? Jeg tror aldrig, jeg har gået så lang tid uden at vaske mit hår. Og det er mandag, shit. Det ligner overhovedet ikke mig, men jeg har virkelig haft slikhår de sidste par dage. Jeg har sådan prøvet sådan at udskyde det lidt, fordi jeg prøver at vaske mit hår lidt færre gange om ugen, end jeg gør. Så nu trækker det også virkelig. Jeg skal bare have et langt dejligt bad nu og bare skrub hele min krop, og virkelig også sådan min in-depth hair care routine. Og lige nu bruger jeg Redkens Acidic Color Gloss serie, så jeg tænker mig at vaske mit hår med shampoo. Så bruger den her, sådan, hvad hedder det, en gloss treatment, som skal sidde i 10 minutter. Så kan jeg shave i mellemtiden, og så bagefter bruge min conditioner. Så det bliver et lækker omgang, og nu skal jeg faktisk virkelig, virkelig i bad. Jeg hopper tilbage i mit jogging outfit, fordi jeg skal ikke ud af døren lige forløb, så jeg tænkte, jeg kan lige så godt være comfy. Men jeg har tænkt mig at bruge de næste par timer på at gøre sådan ægte, ægte rent i lejligheden. Sådan en deep clean. Det trænger der rigtig meget til. Jeg føler, at jeg har sådan lidt ulækkert. Så jeg har tænkt mig at få støvsuget og vaske gulv. Det er seriøst min hadeopgave. Støvsug har jeg ikke noget problem med, men at vaske gulv. Fuck, det hedder jeg. Men det har jeg også tænkt mig at gøre. Så vil jeg også gøre mit badeværelse sådan ordentligt rent og
rydde ud i mit køkkenskab derude. Det sejler derude. Der er så rodet med det der skab. Alt står bare sådan hulet til bulter. Så jeg har lige tænkt mig sådan at tage alt ud og få orden på det, fordi det er meget, meget slemt derude. Så det tror jeg virkelig, jeg vil blive glad for, når jeg er færdig med, at der bare står skarpt her, fordi det gør der bare ikke lige nu. Jeg har sat min støvsuger til opladning derude. Det skulle jeg faktisk have gjort, før jeg tog på træning, fordi det tager alligevel lidt tid. Så jeg håber lige, at den kan skynde sig lidt at oplade, fordi det er ikke noget værre, end når jeg går og støvsuger, og den så går tør for strøm, og så skal den oplade, og så skal jeg fortsætte. Så irriterende. Men jeg tænker, at jeg vil... Gud, jeg har også tøj i min vaskemaskine, som jeg skal have foldet, og så skal jeg starte en ny vask. Men jeg tænker, at jeg vil sætte lidt podcast i ørene. Jeg vil høre Mørkeland, fordi der er kommet en ny episode i dag, den er mandag. Jeg starter faktisk på at høre den ude i badet, men jeg tænker, at det vil jeg fortsætte med, og så vil jeg bare få det hele gjort. Så blev jeg langt om længe færdig med at gøre rent, og lejligheden står så flot nu. Altså sådan, det er bare rart at være i en lejlighed, hvor der var sådan er helt clean. Men nu klokken er også blevet ret mange, føler jeg. Hvad er den? Klokken er blevet 12:30. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvornår jeg startede, men jeg er i hvert fald færdig nu. Og jeg har alle vinduerne åbnet i lejligheden, og sådan min altan der er også åben. Og det bare, der kommer virkelig, der bliver bare udluftet, det er så rart. Ej, den er lyd, jeg tager mig så meget om. Det er fordi min vaskemaskine er lige i gang. Ej, det kan jeg slet ikke holde ud. Jeg kan ikke lige gøre noget ved, at det larmer. Den er altså sådan... Den er lang tid tilbage. Men jeg er gået hen og blevet mega sulten, så jeg skal have lidt frokost nu. Jeg har ikke til det helt store, men jeg tænker at riste noget rugbrød. Og lave to spejlæg, og så spise det. Jeg sad jo og spiste min frokost ude på min altan, og det er første gang, jeg sidder derude og spiser i år, og det er bare så dejligt. Jeg føler bare, sommeren er her, og det er så skønt. Jeg har faktisk lige fået et lidt random outfit på. Jeg tager også lige den her på. Vi er altså stadig bange for at fryse, selvom det er varmt udenfor. Og hver gang jeg går ud af døren, så fortryder jeg faktisk en jakke på, men nu gør jeg det alligevel. Jeg fik sådan en trang til at tage Zara. Kender I det? Jeg ved ikke, om I har set en eller anden vlog, hvor der var en, der var i Zara, eller noget mere. Sådan, jeg fik bare lyst til at... Tag hen og kig. Så tager jeg i Zara på Fisketorvet, bare for sådan lige at browse lidt rundt. Det er faktisk ikke, fordi jeg skal have noget. Men jeg skal til event her i aften, og jeg skal også på en lille dinner date i morgen. Jeg føler ikke, at jeg har tøj, men altså det har jeg, men sådan... Jeg kunne bare godt bruge en pæn top eller noget. Så vi må se, om der er noget deroppe. Det er jo ikke sikkert, men jeg vil smutte afsted nu. Jeg skriver lige min kæreste. Det er fordi jeg gerne vil surprise ham til i morgen, fordi vi har to årsdag. Så jeg ringede ham op lige før, hvad sådan der, når han er fri fra arbejde i morgen eller skole, jeg ved ikke helt hvad han skulle. Så mødes vi på hovedbanen kl. 4, og du skulle have pakket badetøj og dit outfit til om aftenen, bla bla bla. Jeg havde nemlig tænkt mig at overraske ham med en lille overnatning på Villa Copenhagen, fordi det bare kunne være mega hyggeligt. Så det har jeg lige fået arrangeret. Jeg ved ikke hvorfor jeg bliver sådan lidt, jeg synes det er sådan lidt nøjeren at overraske folk. Jeg har bare lyst til at sige sådan, hvad det er vi skal, ikke? Han ved jo ikke, hvad det er jeg har arrangeret, så han er sådan der, hvor lang tid tager det, du har planlagt? Og så skriver jeg bare, det kan jeg ikke udtale mig om. Fordi det kan jeg jo ikke rigtig sige sådan, det var jo helt til i morgenagtigt, vi skal jo sove der. Men så har han lige skrevet, men vi skal ud og spise, så skal jeg jo vide det. For han har booket et eller andet sted, vi skal have aftensmad. Jeg ved faktisk ikke helt hvor. Men så har jeg bare sagt til ham, at vi skal mødes på hovedbanen i morgen. Og så skal jeg være sådan der, så tænker jeg bare sådan der, vi skal have det er faktisk så sygt, at vi har været sammen 2 år i morgen. Det føler jeg crazy. Ej, lad mig lige fortælle jer, hvordan vi blev kærester. Det var lidt sjovt, ikke? Så i morgen, for 2 år siden, der er vi bare sammen den her dag, og jeg ved ikke, hvorfor vi har snakket om, at vi gerne vil ud og cykle i de der svaner
på søerne. Så vi var så ude at cykle i den der svane på søen. Og så spurgte han bare, om jeg godt ville være hans kæreste der. Det var sådan meget cute sted, føler jeg, at spørge. Og så var han sådan, den 14. maj, husk det. Ej, hvorfor bliver jeg så lidt chinder? Hvor kom jeg fra? Jeg tabte helt min tråd, føler jeg. Jeg fik spist mig, sagde jeg over det? At jeg kom hjem, og jeg har spist mig en lille snack, som er koldt skål. Altså, det er min y-snack om sommeren. Fuck, det smager godt. Det mættede faktisk ret meget, så jeg er ret mæt lige nu. Jeg prøvede to ting på i Zara. Jeg synes ikke rigtig, nogen af dem var sådan mega fantastiske. De var begge to ret cute, men ikke sådan, at jeg ville købe dem cute. Og der var bare virkelig ikke særlig mange ting i Zara. Sådan, nogle gange så skuffede det bare lidt, og det gjorde det i dag. Så jeg har bare besluttet mig for, at jeg må have en tøjkrise herhjemme, og se, om jeg kan finde et eller andet. For jeg skal til event her om et par timer. Men jeg tror faktisk lige så stille, jeg vil lave mit lille setup og begynde at gøre mig klar. Det er så lidt skørt ud, føler jeg. Lol. Jeg kan ikke finde min normale hårklemmer, så nu må jeg lige sætte mit hår tilbage med det her. Lad mig fortælle jer, hvad det er for en event, jeg skal til i dag. Jeg skal til event med Lancôme i forbindelse med deres nye Lip Nose mascara. Jeg har den faktisk også selv, og jeg har lige for nyligt lavet et samarbejde med dem om den mascara på TikTok. Den er mega god, altså den giver virkelig meget volumen. Nu bliver jeg faktisk lidt i tvivl, om det er et aftensmadsevent, men det må det næsten være, når det er kl. 18. Men jeg tror bare, eventet handler om den her mascara, så kommer der en make-up-artist, der vil touch ens make-up op og lære en om et dramatic eye, tror jeg. Hvad sker der? Hold da op, der står en eller anden mand og smadrer en hammer ind i en metalstang. Men nej, Victoria kommer også til det her event, hvilket bliver mega hyggeligt, så har vi ligesom hinanden i hvert fald. Jeg ved nemlig overhovedet ikke, hvem der kommer. Apropos sådan hele outfit-situationen, så dresscode dramatic and black. Så sådan, jeg er meget i tvivl om, hvad jeg skal have på, og sådan, hvor fint og dramatic det skal være. Det er jo alligevel en mandag aften, så sådan, at det er mand, der skal have gallekjole på, eller hvad. Jeg tror, jeg finder på noget, når jeg har lagt den her makeup færdig. Så fik jeg dudlet mig op og færdig. This is the makeup look. Jeg nævnte jo lige hurtigt dresscoden for jer, så jeg har prøvet at finde noget. Men jeg har lidt forskellige sådan outfit options liggende her. Og så tænker jeg faktisk, at jeg vil filme en TikTok, hvor jeg ligesom sådan prøver mit outfit på og finder frem til det endelige. Fordi det elsker jeg at lave på TikTok. Så jeg vil lige sætte min telefon op inde i min stue, der ligesom er bedst plads. Og så vil jeg lige filme, at jeg finder frem til det endelige outfit. Så er jeg done. Jeg fik valgt et outfit og filmet den af TikTok. Jeg synes bare, jeg blev helt tilfreds med, hvordan det så ud på kameraet. Men jeg vil lige vise jer, hvordan det ser ud. Det her er toppen. Jeg har valgt som sådan en meget sådan sort flowy top. Sorte jeans. Og en lille hæl og sort bag. Det her er i hvert fald de sko, jeg har valgt, fordi jeg synes, de matchede lidt toppen med det der sølv. Jeg vil lige finde en jakke, jeg kan tage på ud over, og så vil jeg faktisk smutte ned mod metroen nu-agtigt. Og det her er altså den mest volumen nogensinde. Fordi der er fem farver, betyder det ikke, at vi skal have fem farver på. Det er også ret vigtigt i forhold til, at vi godt synes, det er en streg. Det er faktisk godt. Der er dig. Det er til mig, det her. Det er simpelthen til dig. Klokken er 10:30, og jeg er lige kommet af døren. Og nu skal jeg seriøst have min hæl af. De gør så ondt. Altså min tær. Fuck, de gør ondt. Ah, det var rart. Det har simpelthen været den hyggeligste aften nogensinde. Eventet blev afholdt sådan et mega flot sted, og maden var også sygt lækker. Jeg sad bare med nogle rigtig søde piger under middagen. Vi kunne gøre så meget for et event, og sådan sidder med nogen, man kan snakke godt med. Jeg sad jo også med Victoria, så dejligt. Jeg fik ikke rigtig snakket til vloggen derhen, det må jeg undskylde, men det synes jeg var lidt akavet nogle gange. Vi fik en lille make-up masterclass, og vi fik hørt lidt om den nye mascara, og jeg fik også taget sådan en test på mine vipper, hvor du kunne se ligesom sådan, hvor mange vipper jeg havde, og hvor lange de var, og hvad sådan den bedste mascara ville være for dem. Og vi fandt frem til, at den bedste mascara var den her, som er deres Lash Idol, tror jeg den hedder, som er den her. Den glæder mig sindssygt meget til at prøve. Jeg fik faktisk også lige den her mascara med til sidst, som hed Monchif Big, som er Victorias yndlingsmascara, så den glæder mig også sygt meget til at prøve. Og så fik jeg også den her goodie bag. Jeg tænker lige, at jeg vil vise jer, hvad der er i. Først når man åbner den her, så er der den nye Hypnose. Ups. Så er der den nye Hypnose mascara. Så hernede er der også lidt godter. Der følger en lille øjenskyggepalette med. Ej, hvor den flot. Jeg tror, det her det er en eyeliner-ting. Og så er deres øjenvippeserum, som jeg virkelig har brug for mine vipper er så skadet. Fik jeg også lige at vide. Og så den her primer, som man kan bruge under sin mascara. Jeg føler mig altid seriøst så heldig, når jeg kommer hjem på sådan her events, og jeg bare har fået sådan her gaver og lækker aften og sådan. I feel so blessed.
Ej, hvorfor føler jeg, at jeg seriøst er permanent skildret lige nu? Jeg kan seriøst ikke se. Kender I det? Jeg tror, jeg skal min linser ud nu. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I nød vloggen. Og så ses vi lige bare snart igen. Hej hej.